86. 86. Pitati, prošlost 2. Spørgsmål, datid 2. Koju si kravatu nosio? Hvilke slips har du haft på? Koji si auto kupio? Hvilken bil har du købt? Na koje si se novine pretplatio? Hvilken avis har du haft abonnement på? Koga ste vidjeli? Hvem har du set? Koga ste sreli? Hvem har du mødt? Koga ste prepoznali? Hvem har du genkendt? Kada ste se ustali? Hvornår stod du op? Kada ste započeli? Hvornår begyndte du? Kada ste prestali? Hvornår holdt du op? Zašto ste se probudili? Hvorfor vågnede du? Zašto ste postali učitelj? Hvorfor er du blevet lærer? Zašto ste uzeli taksi? Hvorfor har du taget en taxa? Odakle ste došli? Hvor er du kommet fra? Kamo ste išli? Hvor er du gået hen? Gdje ste bili? Hvor har du været? Kome si pomogao? Hvem har du hjulpet? Kome si pisao? Hvem har du skrevet til? Kome si odgovorio? Hvem har du svaret?